sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Mit navn er Louise, og that's me. I dag der skal jeg lave sådan en video, som egentlig bare kommer til at handle om, hvilke musikfavoritter jeg har lige at the moment. Så den her video er faktisk blevet rigtig efterspurgt, fordi at på min Instagram og alt muligt, så er der rigtig mange, der skriver sådan, at ej, vi elsker din musiksmag og bla bla bla. Og hvis I kender min musiksmag, så er det nok fordi, at I følger med på min Snapchat, hvor at jeg sådan opdaterer rigtig meget, sådan hvis nu jeg er til en anden party-party, og der lige kommer en god sang, så filmer jeg lige altså, så er det altid den sang, jeg godt kan lide, ikke? Så ja, der er i hvert fald rigtig mange, der har været sådan, ej, jeg elsker din musiksmag, og vil du lave en video med noget musik, du godt kan lide, og sådan noget, så jeg tænker, det gør jeg sgu da bare. For min Spotify er faktisk begyndt at gøre noget, som jeg synes er ret smart. Og det er, jeg startede i januar, sådan da det var nytår i januar, sådan lige starten af januar og starten af 2017, der lavede jeg en playlist, der hed januar 2017, og der oprettede jeg så den her playliste. Så tog jeg egentlig alle de numre ind, som jeg sådan gik og jammede til i den måned. Men jeg ved ikke, om I kender det der med, at man har en playlist, og man bliver ved med at høre de samme sange, og man er sådan, hvad for nogle sange skal jeg nu høre? Så i stedet for det, så lavede jeg så også en februar 2017, da den kom op, og så samlede jeg ligesom alle de sange fra den gamle, som jeg stadig gerne ville høre, og nogle nye, som jeg ligesom havde fundet. Så var det ligesom de sange, som jeg hørte i februar 2017, som var på den playlist. Og nu er vi så i april 2017, og jeg har lavet min april 2017 playliste. Og jeg kan altid gå tilbage i måneden og se, hvad for nogle musik, der var mit yndlings der. Og det synes jeg bare er mega fedt, fordi så kan man også ligesom gå tilbage og høre de sange på den der januar vibe. Jeg er den der har en virkelig blandet musiksmag. Jeg kan høre alt. Altså, det er sådan, jeg kan høre sådan noget Nirvana, sådan noget Så kan jeg også godt høre sådan noget for sjovt, sådan noget bølgen, du ved. Så er det også sådan noget gammelt musik, sådan noget rigtig danse 80'er. Og så elsker jeg også at høre de der danske sange, man bare kan fuldt ud og synge med på. Og til sidst, min lookbook-sange, som mine venner kalder det. Altså de video, eller de sange, som man bruger i sådan nogle YouTube lookbooks og sådan noget. Jeg synes egentlig bare, at vi skal gå ind på min playlist, og så finder jeg lige en. Jeg ved ikke, om min Drake, altså for helvede, legende. Han var med i Justin Bieber Baby Music Video, og han hitter stadig. Den sang, som jeg har gået og hørt virkelig meget. Jeg elsker hans nye album, More Life. Men den sang, som jeg virkelig har gået og sådan hørt så meget, det er Passion Fruit. Og der er rigtig mange, der sådan har forskellige meninger. Jeg tror lidt, det er sådan en sang, ellers så elsker man, ellers så hader man. Jeg synes der bare, at den er sådan helt anderledes end i forhold til sådan andre sange. Fordi den er bare sådan, den har sådan en jam, som er sådan meget chill, men alligevel sådan, der er ingen andre, der har sådan noget-agtigt. Og det er virkelig fedt, synes jeg, fordi jeg elsker sådan der musik, der har sådan et kunst i sig selv. Især også de der sådan cover, altså, hvordan de har lavet deres pladecover. Bag min MacBook, der har jeg for eksempel også Anti, fordi jeg synes, det er mega fedt, sådan der pladecover, hun har. Og The Life of Pablo, fordi det er også bare sådan, det er mega nice. No. Men ja, jeg synes egentlig bare, at vi skal høre Passion Fruit med Drake. Passion from miles away. Passive with the things you say. Passing up on my always. I can't blame you, okay, næste sang, den er sådan helt anderledes, og det er en dansker, som jeg faktisk lige har sådan opdaget. Det er ham, der hedder Ivan Martinez. Den måde, jeg opdagede ham og den her sang på, det var fordi Astrid var med i musikvideoen, og jeg synes bare, den er så chill, og den er bare sådan en, man rigtig kan synge med på. Og jeg har måske hørt den sådan 5 gange eller sådan noget, men jeg kan stort set hele teksten. Så ja, den synes jeg også, at vi skal give et lyt til her. Du burde give dem til mig. Vi kunne hænge her på Vesterbro. Vi kunne ligge lige her. Vi kunne blive liggende her. Yes. Så er der igen Drakes album. Og der har han også lavet en, der hedder Do Not Disturb. Og jeg elsker det. Det er sådan det der jammy sang. Man føler sig bare lækker, når man hører den. Jeg også lige kan tage nu, fordi den minder sådan lidt om den der Do Not Disturb. Det er den, der hedder Exchange. Jeg ved ikke, hvordan man siger Exchange. Er det ikke sådan, man siger det? Og det med Bryson Tiller. Jeg kender faktisk ikke. Jeg kender bare den der sang. Og den er også bare sådan rigtig, ligesom lidt samme jam, og man føler sig sådan rigtig lækker, når man hører den. Så den kan man også lige tage et kig på her. Ukendt kunstner.
Det, altså, jeg synes... Jeg har ikke hørt alle de der sange. Jeg har ikke helt sat mig ind i de der sådan, melodier, han laver og sådan noget. Altså, jeg har ikke helt hørt det, men der er en sang, som jeg virkelig sådan der, synes var fed, fordi den var sådan helt anderledes. Og det synes jeg, vi skal høre her, fordi sådan, når han synger sådan noget, det er sådan, han laver hans stemme mega mærkeligt om, og det synes jeg bare sådan er mega sådan... Og så synes jeg egentlig også bare, det er mega fedt, fordi man kan virkelig synge med på den her sang, og det er også bare sådan en af de der sange, hvor de bare banner og alt det der, og det er bare sådan... Hell yeah! Ej, okay, du ved, det er sådan, jeg synes bare, det er sjovt, sådan, når kunstnere bare er sådan lidt... Fuck, hvem der egentlig hører med, vi laver bare... vores musik, ikke? Fordi jeg synes, det er så fedt, synes jeg. Den synes jeg også lige, vi skal kigge på, den hedder Hun sagde af ukendt kød. Når jeg går ned igennem en playlist her, så er der så mange sange, som har sådan en total intern med alle mine venner. Jeg ved ikke, om jeg kender den sang, der hedder Diddy med Sukkerchok. Det er Silla Angelica og min sang, så hvis det er bare sådan, når den kommer på, så er det bare... Ja venner, jeg håber, I fik lidt mere indblik på, hvordan min musiksmag egentlig var. Jeg vil lige sige, at der er så 100 mange andre sådan, sange. Men ja, jeg vil egentlig bare sige, at jeg håber, I fik noget inspiration til måske at create jeres egne playlister. Og det er i hvert fald en mega smart måde at gøre det der marts, april, fordi så kan man også lige sådan ryddet op i sin musiksmag, så kan man altså gå tilbage og se, hvad man egentlig hørte dengang. Så jeg håber, I kunne bruge den her video til noget. Min Spotify, hvis I gerne vil at lure på den, det er Louise Søren Madsen, ligesom på min Instagram. Og på Snapchat hedder jeg Louise.privat, og det er så totalt ironisk, fordi at der er 36.000, der ser med, så... Vi to, vi leger, vi kan gemme leg. Nej og nej, de lever på en søndag sammen med mig. For ikke flere, når du giver det til mig. Er der ikke en Gud, jeg ikke kan tro på? Så kan jeg lige altid på.